Hej. Ugens convenience i uge 6 er mørksej med bacon topping, glaserede gulerødder, selleritimbaler og timiankartofler med lidt persille. Det skal i ovnen i cirka et kvarter ved 200 grader. Vi har noget her, som har været i ovnen. I kan se, at det bliver lidt gylden. Baconen er blevet gylden på toppen, og gulerødderne er glaseret. Det vil på at anrette nu. Der er til 2 personer i sådan en convenience-kasse. Start med at lægge lidt gulerødder på tallerkenen her i midten. Sammen med den glasering, der ligger her, det kan man lige sådan hælde lidt ud over her. Så tager vi fisken forsigtigt op og indretter oven på gulerødderne. Den kan godt være en lille smule løs i krydret, men hvis man er lidt forsigtig, så går det nok. Sådan. Lige det sidste stykke her. Sådan der. Så tager man selleritimbaleren her, slår ud og sætter ved siden af. Sådan. Og så kan man anrette kartoflerne ved siden af sådan en 3-4 stykker, hvad man nu synes. Serverer resten i en skål ved siden af. Så har vi den hvede, der er kommet her fra fisken og smør og sådan noget. Den tager man lige og kan fordele en lille smule ud over fisken igen og grøntsagerne her. Sådan at det får lidt smag for det bacon og det, vi har lagt i. Sådan der. Så er det så mørksej med glaseret gulerod, timiankartofler og sellerigratin. Velkommen.